Kan du kraftedeme lade med gelé en burger, der falder ud af det her, mand? Hey, vi vil gerne have en ny, tak. Det er fucking klart, det her, mand. Stop. Du skal ikke have den der er på gulvet, det er ikke den. Luk røven, der Det var bare ikke bliver til lidt dig. til for helvede. Det var ikke til dig. Kører du helt tør? Nej. Ej, jeg var fucking ikke sulten, mand. Nej, det er det, der ikke har været på gulvet. bukserne, mand. Hvad sker der? Hvad sker der? Jeg har agurk i bukserne. Nej, så er det sgu ikke sjovt mere. Det er ikke. Hvad kommer? Lad os komme og aflevere den med. Sig mig engang, hvad det her var. Så får du en ny, hvis du får en ny. Så får man ny. Kraftedeme med det, ikke? Jeg skulle være. Kan du stille en bakke? Hvad fanden er der snart for noget her? Jeg synes godt, de har mange hamburger, ikke også? Men, nej, så er det slut for entertaining her. Nu er der kommet sats på den. Det er Beatles, der kommer. Den er salt, den her. Det er fucking den der peber. Taste of America. Sådan der. Det er sgu godt, den kan suse også, ikke også? Men det er lidt ubehageligt. Og kraften går flag i lorten. Isø, må jeg gerne lige tørre noget af det. Isø, hold frem din trøje. Må man ikke tage fuld af det?